og velkommen til Brødrene Leibach. Og i dag har vi ikke Frederik med. Der har vi en af vores venner, Bersen. Sig hej, Bersen. Hej. Og vi har til Sebastian til at filme. Sig hej, Sebastian. Hej. Og der er en meget stor sag, som politiet prøver at opklare. En meget stor sag med Den her video, noget, den handler om to politibetjente og 3 håndlanger og et æble. Marker! Jeg er her! Vil I se min store maskingun? Ja. Yeah. Okay. Hurra! Nej, det er min frokost. Undskyld. Den er meget stor. Hurra! Nå, lad os tjekke de 3. Men, nej, jeg har ikke stjålet et æble. Jeg har heller ikke stjålet nogen appelsin. Tjek ham der! Nej, jeg har heller ikke set nogen blomme! Haha! Jeg har fanget det. Hvad? Nej, det er en blomme! Nej, det er godt, vi har overvåget ham. På kamera! Nej!